Velkommen til LCC Byg. I denne video vil jeg fortælle nærmere om den enkelte skabelon. Den har en simpel interface, hvor detaljer, som man kender fra andre skabeloner, er låste, men beskrevet her i tekst. Her har vi den årlige, vedligehold og den periodiske, samt udskiftningsintervallet herunder. Bliver der undervejs i ens projekt behov for en større detaljering, f.eks. at ændre de her vedligeholdelsessatser, kan dette gøres ved at ændre visningsformatet. Skabeloner valgt under til alle brugere åbnes som standard i enkelt grænseflade, hvilket er en visningsformat, der kan ændres herop undervis. Vælges den almindelige grænseflade, kan man tilgå flere detaljer og ændre disse. Det gør man sådan her. Vi åbner f.eks. vores vinduesudskiftning og åbner rækkedetaljen her. Nu kan jeg få lov til at ændre min grønne arvede tal. Har jeg f.eks. et andet tal for min årlige vedligehold, kan jeg ændre det her. Jeg har f.eks. 2.000 kroner. Sådan der. Her har man en større frihed. Man kan f.eks. også ændre sin rente- og prisudvikling for hver alternativ. Det gør man heroppe. For nærmere detaljer herom kan du se videoen LCC Byg forudsætninger, hvor de medfødte rente- og prisudviklinger beskrives. Når man er tilfreds med sin inddatering, kan resultaterne ses her i rapportafsnittet. Således. I den almindelige grænseflade kan man selv tilføre flere rapportfunktioner. Denne mulighed har man ikke i den enkelte grænseflade. For nærmere information herom kan du se videoen LCC Byg rapporter. God fornøjelse herfra.